Here in the Store Aamosen, large amounts of peat or turf was cut during the Second World War. The estate Bordale was owned by Carlsberg, and the peat cut here was used as fuel at the brewery in Copenhagen. Cutting it took the effort of many people. Hans Mortensen, the treasurer at Bordale, recounts. Der var jo mange forskellige mennesketyper. Der var jo præster og lærere og politibetjente og alt muligt var der repræsenteret herude. Jeg kan godt give et eksempel på, hvor mange forskellige var på den måde, at der var et indbrud derude i vores kontor. Men så der havde vi Himmelstrup med hele hans generalstab, de var ude, og de afhørte 900 mennesker. Og de 334, de havde været i konflikt med loven på et eller andet tidspunkt. Many workers in the peat bog had children, and with the parents working, they could not look after them, and so it happened that the children were tied on a leash at the house while the parents were out. But in 1944, Carlsberg founded one of the first Danish kindergartens here at Bordale. Caring for the employees had a high priority at Bordale. Every year the treasurer spent 10 to 15,000 kroner on entertainment for the workers. Men det var simpelthen for at holde på arbejderne, og så for at de skulle falde mere druk end højst nødvendigt. Men så måtte vi lave fest for arbejderne, og det gjorde vi så som regel hver torsdag. Været i det mindst 3 gange om måneden. Så der har vi deroppe på gården, den kogstallen der var jo hypermoderne med brandsikker loft og alt muligt. Så der har vi så arrangeret festsal op. Og det bedste vi nok har lavet nogensinde, det var nu har vi en stor park. Og midt i den her park, den skrånede sådan lidt ned, og der var sådan 2 store flotte bøgetræer. Og der har vi så fået det nu at spille Elverhøj med Johannes Meyer. Og jeg kan nu huske Johannes Meyer der, han var så betalt af det der, så han skrev til mig, jeg fik 2-3 breve fra ham efter den tid, over hvor stolt han og hvor glad han havde været af at være derude.